alle sammen, og velkommen til endnu en episode inde fra min singleværverden. Jeg har lavet det her sted, som I kan se her, til et slags jungletema, og det er her, vi kommer til at slutte og starte hver episode, som jeg gør nu, står på den her glowstone-blok, og så når vi er færdige, så går vi herned igen, og så slutter vi af ved også at stå der. Fundet ud af en ting. Jeg har kigget på nogle YouTubers, nogle lidt større YouTubers, og set, at dem, som også har addet modden Lucky Blocks, har gjort det, at hver, ja, afhængig af, hvor store de er, hvis nu de er, har, lad os sige, 5.000 likes på deres video eller et eller andet, så siger de, hver 1.000 like laver de en Lucky Block. Altså åbner de en Lucky Block, så man kan se det, og så hvis nu de har 500 eller 800 eller et eller andet, så siger de hver 100'erne. Og så de små siger jo måske hver like man får, åbner vi en Lucky Block, og det er så det vi har gjort. Det vi gør, det har jeg så ikke sagt i de forrige episoder, så det er i hvert fald det der kommer til at ske. Og på sidste episode, altså episode 3, tror jeg det var, der var der 5 likes, og så derfor vil jeg åbne 5 Lucky Blocks. Jeg skal lige have, jeg tror jeg tager den på hard, fordi der kan godt spawne nogle monstre i de her Lucky Blocks. For eksempel en kæmpe, kæmpe, kæmpe magma cube, sådan en slags slime, som bare hopper rundt, og dem vil vi jo ikke undgå at møde. Eller jo, det vil vi, men altså, det kunne være meget sjovt. Jeg vil gerne lige vise jer, hvordan det er. Det er sådan, de er sådan kæmpe store. Større end den her. Og så kan vi lige smutte ind og tage noget mad. Jeg har faktisk også fået den her beacon op at stå. Der er Haze 2, som I kan se her. Au. Nej, jeg mistede min chestplate. Nå. Men der er Haze 2, så jeg hakker meget hurtigere ting med min pickaxe. Og som I kan se, så har jeg fjernet alle chestene her. Ja, nu er der kun alle grillene eller furnacerne tilbage. Og au, gider du stop? Og så har jeg lavet min seng værre. Og jeg har lavet det her værre. Og så har jeg også lavet dem her værre. Og jeg har godt nok farmet meget guld. Plus at jeg har fået en hel masse i Lucky Blocksene. Nogle af dem jeg har åbnet, hvor bare offcam. Så jeg har en hel masse guld og nok Lucky Blocks til mange gange ekstra. Men altså, som sagt, jeg har lavet noget redstone her, så man klikker her, eller man træder på den her pressure plate, så åbner sig en dør, så går man, okay, fedt, så går man herned, og så hernede, så har jeg lavet en hel masse chest. I kan også se, der er så stone her, så kigger man, så er der stone, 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 og dirt og sand, så er der dirt og sand i, og stone og stone, og netherrack, så er der netherrack og lidt andre ting. Natur og mad, det er sådan alle, natur, det er alle de der ting, der kan vokse i naturen og sådan noget. Og så mad, det er, okay, jeg har også lige puttet nogle buckets i, men det er rotten flesh, apples, steak og sådan noget. Så det er alle de ting, og halv natur, halv træ, det er fordi jeg ikke havde mere natur ting tilbage, så jeg puttede også bare halvdelen af alt mit træ, puttede jeg også derind. Og så enchanted ting og potions. Som I kan se, der er alle mine enchanted books her, og enchanted fiskestænger og buer og alt det der, og også noget af mit armor, der er enchanted, og så en hel masse potions. Og redstone armor, eller redstone, og så armor tools og sådan noget, hakker og alt det der, og så noget redstone pistons og sådan noget. Og så resten her har jeg bare kaldt alt muligt, fordi resten det gad jeg ikke rydde op i, så der har jeg bare puttet alt resten af det, jeg havde. Det puttede jeg i her. Så det kan godt være, at nogle af tingene passer ind i det her, men jeg har ikke orket det. Men så kan vi lige hurtigt gå ind til natur og mad. Og så kan vi tage noget mad. Så putter vi bare lige det her ind. Der vil det være. Og så har jeg lavet en elevator op. Eller elevator. Jeg har lavet sådan en ting, sådan en slime. I ved godt, at slimes, de er... det er sådan nogle bounty nogen, så hvis man hopper på dem, så hopper man lidt. Så hopper den selv. Nu rører jeg ikke noget. Hopper lige igen. Jeg rører ingenting. Den hopper af sig selv. Så hvis jeg
Så jeg har lavet noget redstone ned til en piston her, en sticky piston, som går op til den her knap, så når jeg trykker, så aktiverer den den, får den til at flyve opad, og så får den her bouncy ting til også at flyve sådan bare lige en blok op. Og det gør så, at jeg bliver som en trampolin, slynget hele vejen derop. Så hvis jeg nu gør det her, boing, så flyver jeg helt derop, og så er jeg helt, så er jeg op igen. Så det er en smart elevator. Og jeg har ikke lige lavet noget herinde. Hvorfor ligger du ikke i mit hus? Gider du stop? Tak. Det var det irriterende. Nå, men lad os gå ud og få åbnet nogle lucky blocks. Jeg tror, vi løber lidt længere væk fra huset, fordi at der kommer nogle gange sådan nogle TNT. Og så, som I kan se her, springer rimelig meget i stykker. Så hvis det er for tæt på huset og den der beacon, så vil det være lidt ærgerligt. Jeg har ikke lyst til at bygge den om igen. Nå ja, så har jeg også... Nå, det har jeg så ikke. Eller det havde jeg. Jeg havde fået en villager her, sådan en, der hed en lucky villager. Det var sådan en, der solgte mig mega godt armor og sådan noget. Men han gad ikke leve mere. Og så har jeg også fået den her bedrock ting. Hvad står der her om? Well, there's your problem. Man kan jo ikke fjerne bedrock, så det er mit problem der. Men det overlever jeg nok. Den står ikke i vejen på nogen måde. Og så de her templer, det er faktisk nogle mega seje templer. Der kommer, hvis man får dem i en lucky block, så starter man ind i det her tempel. Så er alt indbygget i templer, eller sådan omringet af det der sandnød her. Og så er der bare lucky blocks sådan hver anden. En her, en her, en her, og så er der fakler. Så det man gør bare sådan, og så ødelægger man bare alle lucky blocksene. Og så er der guld op på taget, så man får lige nogle ekstra, hvis man gør det. Men det her, som I kan se, det er log 0, så det kan både være noget dårligt og noget godt. Og der er lige stor chance, så okay, det der, det er bare mærkeligt. Forsvind. De skal lige dø. Det der, det er ikke tilladt. Håber ikke, der er nogen børn, der så på her. Det ser meget mærkeligt ud. Nå, jeg tror, vi åbner den herovre. Det ville være det bedste sted. Langt væk fra alting. Okay. Wow. Og nedre portaler. End. Det var det, der hedder. Ender portaler. Så kan jeg komme til end. Nu tror jeg faktisk, jeg har nok. Nå ja, jeg tror faktisk, jeg havde 20 inde i den der ender chest. Men lad os få åbnet den anden lucky block her. En beacon. Dem har jeg også kun 10 af, så det var dejligt. Et svær. Okay, det var ikke enchanted, så det er ikke bedre end mit lucky sword. Det er nogle ikke særlig gode ting, vi får indtil videre. Men i det mindste er det ikke en TNT, der prøver at springe os i luften. Nå. Den er sådan nogle pretty much useless her. Den står et sted, der alligevel er lige meget. Så det er ligesom ingenting, tror jeg. Okay, og horse armor, det skal jeg heller ikke bruge, så... Det var nogle gode ting, vi fik her. Ja. Eller nej, det var det faktisk ikke. Så kan vi vel gå tilbage, tror jeg. Jo, så I kan faktisk lige se et projekt, jeg er begyndt på. I kunne godt huske i starten der, som vi også kommer til at slutte af med, det der junglested, hvor jeg havde lagt en hel masse jungletræer. Eller buskeagtige. Blade. 2 sekunder. Tilbage. Der var lige en, der ringede på døren. Det er ikke sådan, at man er kendt. Nej. Heroppe, der har jeg bygget en jungle. Et jungletræ. Det ene har jeg plantet med seeds. Eller hvad hedder de der? Saplings hedder det. Og det andet, det har jeg så blevet nødt til at bygge. Derovre ved det der udråbstegn der, der er der en jungle. Og der er også det der biome, hvor der er det der røde sand. Men der er også en jungle lige derovre ved der. Så der har jeg været ude og hakke nogle træer med veinminer, som I kan huske, så hakker man bare hele træet. Og der har jeg fået en hel masse af dem der, så jeg har også selv bygget det der, de der blade, der er deroppe, dem har jeg også selv bygget. Fordi jeg havde kun 7 saplings, 4 af dem brugte jeg på det her, og så havde jeg 3 tilbage. Og hvis man lægger 3 sammen her, så vil de ikke gro op samtidig, så vil de gro en for en. Så hvis man lægger 4, så gror den som det der. Så det er det, jeg har gjort, og så har jeg plantet de her leaves, så man kan kravle herop. Og så
kan man sådan kigge lidt ud over det hele. Og så kan man gå videre her over til det andet træ, jeg har lavet. Og så skal man så er det mening. Ups. Fedt. Så er det i hvert fald meningen, at man skal kunne gå videre her. Måske, jeg tror, måske laver vi en også den her vej, så man kan komme derover til. Eller videre her, så man kan komme et eller andet, andet sted hen til. Og så er der forskellige destinationer, hvad man kan lave over på de forskellige ting. Men det er sådan en junglebro, jeg har lavet her. Så det vi gør i øjeblikket, det er, at vi kører med et jungletema. Så lige nu der er jungle her, og der er også den der jungleting hernede. I kan lige se herinde. Der har jeg nemlig bygget den der, I så godt i, jeg tror det var anden episode, hvor jeg havde bygget mit lange, det der lange, den der lange gang med netherquart blocks. Og det tog faktisk rimelig lang tid at bygge der, hvor jeg er nået til. Men jeg har farmet lidt videre. Okay, hvad laver en kylling herinde? Du har jo alle vegne, også i mit hus. Dø med dig. Tak. Men jeg har i hvert fald bygget en meget længere vej, som I nok kan se her. Ja, det er en meget længere vej, og jeg har farmet rigtig meget. Og der er endda også den her vej til en anden portal. Bare til et eller andet græssted. Bare lige for sjov. Der er ikke noget i det græssted der. Men, og så har jeg noget lidt længere her. Og så har jeg også sat en portal op der. Nej. Men det var faktisk bare det. Der er ikke så meget mere, jeg har at sige til den her episode. Så lad os smutte ned til, hvad skal vi kalde det, farvelstedet, eller hvad det er. Afslutningsstedet. Lad os smutte ned til afslutningsstedet. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide det. Og smid gerne et like, hvis I kunne lide det. Og subscribe også gerne. Og husk, at jo flere likes, jo flere lucky blocks. Så bare like, hvis I kunne lide det. Og så ses vi igen næste gang. Hej.